vi ser jo også toppen af poppen her på programmet, og det er også lidt genkig det klip, vi skal have nu. Ja. Og jeg ved, du også godt, eller du selv har set klippet, fordi du har været så den sød. Der med... Ja, altså du fremfører jo, for folk, der ikke skulle have set toppen af poppen, så fremfører du jo Stine Bramsens Prototypical. Ja. Og omarrangerer nummeret, om man vil. Laver en dansk tekst til det. Ja, altså, jeg laver den mere, som Dolly Parton ville have lavet den. Ja, på dansk. Og så gendigter jeg sangen på dansk, men... beholdt essensen i hendes til, altså den handler om det samme. Mm. Så jeg lavede den bare, så hun kunne finde ud af, hvad det egentlig var, hun sang. Og så spillede du den jo for alle dine musikalske kollegaer, der var med i toppen af poppen. Spørgsmålet er, om de ikke rigtig helt er med. Nu vil hun hjem, hjem, hjem til Silkeborg og have en mand, børn, hus og en labrador. For hvor hun gyldig skal få fri. Det der er perfekt. Ja, det er også den med Olands løse håndled. Ja. Lars, da du stod og fremførte nummeret her, bemærkede du intermezzoet her, eller er det først efterfølgende? Nej, det har jeg slet ikke set. Altså, da jeg var så dybt koncentreret om at gøre det ordentligt. Det er en first taker, ikke? Altså, det vi har øvet, men det er jo første gang, jeg spiller den for et publikum. Ja. Så jeg var meget koncentreret om at synge den rigtigt og ramme ordene. Og det er jo rent faktisk blevet et decideret hit jo, i den her udgave også. Og så blev du interviewet til TV2.dk i forbindelse med Toppen af Poppen, hvad den her sang den eventuelt kunne blive til ad år. Ja. Og så udtalte du, at du var lidt bekymret for, at formkvædet, for det kunne måske gå i rotation på Silkeborg Stadion. Jamen, jeg var mest bekymret for, om Stine hun synes det var, om jeg havde måske... pille for meget ved den. Du havde molestet sangen, som man siger. Men, ja, men det, hun har tilgivet mig. Ja, hun er jo også Silkeborg ambassadør, ikke? Silkeborg IF-ambassadør. Ja. Og jeg tror faktisk på Natholdet, der ved vi, at det her nummer, det ville kunne noget i Silkeborg IF-kredse. Okay. Og det ville kunne noget på stadion. Og den her ligger her. Jeg kan sige, det vi afspiller nu, kan du få som en lille... Det her, det er en USB-stik. Så kan du give den til stadionspeakeren. Hvis du synes, den holder, du kan også lade være. Sådan her tror vi, det kommer til at se ud i fremtiden på Silkeborg Stadion. Nu vil jeg hjem, hjem, hjem til Silkeborg, og se Silkeborg sammen med Lilleborg. Vi drømmer om, at fælserne, der i vores Danmarks fælserne. Et scenarie i en ikke fjern fremtid på Silkeborg Stadion. Jeg tager den med til Kent Madsen. Ja, gør det. Lars, held og lykke for Silkeborg om at komme fra 1. division op i det forjættede land i Superligaen. Vi skal gerne op igen. Ja.